Skynd dig, bare gør. Er du klar, Anders? Fuck, det går ondt, det gør det der. I kan ødelægge øjnene, I kan ødelægge de gode øjne. Altså, vi har billeder af de gode øjne. Ja, men stadigvæk, det er sjovt det her. Hallo, de har begge øjne, og så vi skal have et eller andet, der er sjovere. Det er så spooky det der med de der øjne. Du er færdig, Anton, hvad er det? Det skal vi lige have. Hvordan skal lige gøre den her? Ja, vi skal lige have detaljen. Seriøst, han sover så tungt. Fuldstændig. Han er helt væk. Altså, der er 20 kroner per band. hun har fået alt for meget dækning der. Hvad hørte du? Hun er bare løs i en alder af 25 år. Last Miles Spindkrig. Ja, det var det, jeg hørte. Det var nice. Det er ikke, hvad det var for noget. Hvad Anders, han... Prøv at se Mads. Anders? Tunge ude. Han er en Mænd, der ser porno. Anders, fik du solgt nogle svensker i... Han gav den væk. Nice one. Jeg fik også en gratis. Ej, jeg gjorde ikke, jeg købte den, mand. Pum! Hvorfor har du et billede af en af din mor? Af din mor? Ja. Han har et billede af sin mor. Hvad har du at sige til dagens kamp, David? Det bliver pisse stort. Det er fedt. Mustifælde og Davids brystvorte. Kom så, David. Du skal passe på fingrene. Ej, den skal længere ud, David. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke tage den fat i mere. Sådan der. Kan du ikke tage begge to samtidig? Jeg gjorde det der. Nej. Jeg har set den der. Hvis det ikke kommer røde mærker, så skal vi have penge tilbage. Nu er han ikke. Så ud med bolden. Hold kæft, det er elendigt det der, mand. Hvad fanden skal jeg gøre? Det er for irriterende. Hvad fanden skal jeg gøre uden min midterforsvar? Jeg hader, når den sådan ikke skifter til den rigtige mand, som ikke kan få afsluttet. Det er... Nej! Goddammit, det er dårligt, mand. Det var da ekstremt ringe. Hold kæft. Der er straffe. Og du får rødt kort. Nej. Ja! Han er sgu godt i forvej. Der er 3. Jeg har en video med ham. Emil, smil i kamera. Vi skal snart hjem med Emil. Emil, hvad har du at sige til, vi skal hjem? Thank you for coming. I'll see you in hell.
Okay, hvad så Anton, hvad er det du laver? Jeg står lige og Ja, Anton stadig. Det er fordi at David han skal lige gå ind bag lyset. David han prøver at score en dame, ikke også? Ja, Josefine. Josefine er rimelig trukket, psychedelic effective mushroom. Og hun, Kæft, det er Brian. Kæft, det er Brian, ja. Og han vil mega gerne tro sådan på hende, men hun vender hele tiden ryggen til. Det er rigtigt, ja. Det er fordi hun har en på TM, ikke? Ja, og sagen er den, at vi skal ind og boste ham nu i hans pis, han er gang i. Ja. Så fuck nu ind med dig, Anders. I er reporterne, kom nu. Det er der skal gå forrest. Vi skal ikke med. Jo. Nej, de sidder bare der. Så. Vi er spottet. Nu sidder David, han kigger og han rækker fuck nu. Og David, han er ret træt af det. Det lykkedes ikke for David. Nej, det gik ikke. David, han er ret træt af det. Han er ret træt af, at han ikke fik noget på Nani. Og han sidder stadigvæk rækker fuck. Prøv at se, det opgivende blik i hans øjne. Skal jeg prøver lige at zoome. Fordi han sidder og ser sur. Zoom. Det er det. På film damen. Film damen. Damen hun kigger sidder bare er træt af det lort. Og David rækker stadigvæk fuck. David, han er opgivende blik i hans øjne. Anders har du en smøg. Ja, lige om lidt. Det var, man kan bare se på David, det opgivende blik i hans øjne. De forbliver den status, de startede i. Hun kigger til siden nu. Kigger ned på David, kigger op på os. Visker til David. Han ved, at den er helt død nu. Det er en... David, han sidder stadigvæk med fingeren. Fjerde etape i scoringsopgaven. Ja. Det går ikke. Og vi regner nok med, at det ender med, at han styrter, og hun går på toilettet. Nu går hun. Og nu rejser hun. Hvor på vej ud til os? Hvad fanden laver I, mand? Hvorfor fanden, Anders, du kan lukke din fucking op.